Jamen for FH er det jo ganske naturligt at støtte op om erhvervsuddannelserne, fordi vi selv sidder med alle steder og er med til at præge, hvordan uddannelserne skal se ud. Vores organisationer de sidder hernede i salen og har været med til at lave den læreplan for de unge mennesker, der i dag får et stykke papir på, de er udlært. Så det er ganske naturligt. Og så selvfølgelig også, fordi vi står i den situation, at vi har en masse unge mennesker, der gerne skulle vælge den vej, fordi det kan man jo se i medierne i dag, at der mangler arbejdskraft inden for det faglærte, og kommer til at mangle det rigtig meget i fremtiden også. Vi støtter op om årets kammerat, fordi der på alle arbejdspladser er brug for, at man også har et socialt samvær og et fællesskab. Og det er nødvendigt, at man nogle gange også præmierer ud over at give gode karakterer. Stort tillykke til alle, også dem, der har gjort et rigtig godt stykke arbejde på deres karakterer, men specielt de unge mennesker, som har siddet hernede, som har gjort en ekstra indsats for, at det har fungeret på holdene i læretiden. Det er vigtigt for os.